Nå, det er adgangsvejen. Det er nede ved bunkerne her. Så jeg går den her vej. Og der er selvfølgelig også graffiti her. Men det er altså byparken deroppe, der er ved at fuldstændig forandre sig. Ude frugtes farme. Stien er lukket for gennemgang ved scenen og tribunen på grund af anlægsarbejde. Ja. Så. Graffiti. RTC, jeg synes jeg har set det før. Tysker bunker. Så, men de er ved at, altså byparken der ligner, altså ukendeligt. Så kan du se, hvordan byparken kommer til at se ud, når det er færdigt. Det er spændende. Man kan jo ikke se noget ret meget, så man kan se lidt af den scene, der måske kommer op og stå. Men det er ikke ret meget. De har jo hegnet det ind, mand. Så det er desværre ikke ret meget, man kan få at se. Endnu. Det kan også fjerne det. Okay. Ja. Det er den bro her, der går fra Havnegade tværs over
Så drejer den hen derhen, og så over til havnen. Den forbinder havnen og byen, som de siger. Som de siger her i Esbjerg. Spærre for gennemgang. Ja. Ja. Hulvejen. Tyskerbunker. Men det er jo, jeg mener, hvis det er hjemmeværnet, der har dem, der har til huse der, bunkerne her, ja, det er hjemmeværnet. Graffiti. Mere graffiti. Prøv at gå med det på den bro der. Ej, det ved jeg ikke, fordi så skal jeg bare til at gå tilbage igen. Det er en kæmpe omvej. Så. Det er Valsemøllen. Det har før været DLG. Det er nok stadigvæk. Det er, jeg mener bestemt, det er hjemmeværende, der ejer det nu. Antifa. Det er simpelthen Antifa. Ja. Det må være en god lejlighed deroppe, hvis man har pengene. Hvis man dog har pengene. En fed tegnebog, du. Ja, hvis man skal bo deroppe, i de der lejligheder deroppe, så skal man sgu da have en fed tegnebog, mand. Det er den bro der. Jeg prøver at parkere den anden sted, så kan jeg prøve at gå en tur på den. Ja.
militært område. Ja. Det er, når det er militært område, så er det hjemmeværnet, der har det. Så, men jeg kører en anden sted hen og parkerer, så kan jeg prøve at gå over den bro. Lige den bro, jeg står under her. Så det gør jeg.